Så vil jeg have et spredt felt. Så kører de. Det gør jeg, siger han. Der kører han. Og den anden der. Så har vi fået spredning på. Så kører vi bare stop. Så kører vi bare stop. De drejer den her vej. Ja, de drejer den anden den her vej. Kommer de med her? Skal vi lige op og se, hvem der er, der sidder hvor? Det ligner Frank, kan det passe? Det ligner Frank. Det er det. Det er det. Højst overraskende at se Frank her. Jeg ved ikke, hvem Frank er. Hvad er Frank? Jeg ved ikke, hvem Frank. Det har vi ikke regnet med, Frank. Lonely Rider. Jeg tror, du kunne lide deroppe foran. Ja, I er stærk. De er stærke i år. Er de stærke i år? Ja. Du har nok lavet for mig i fronten, som sædvanlig. Ja. Han må holde stærkere. Han må holde stærkere. Se, de kører fra den. Ja. Men han med den gule mand, han kører også fra. Han, vi skal dog over og fange ham der. Ikke også? Det var et smukt forsøg. De er træt nu. Og nu jagter den gule trøje Jonas, fordi Jonas han mangler 5 sekunder op til ham. Så nu skal der til at fart på, hvis Jonas han skal vinde. I dag, men der skal også ud og køre mountainbike lidt senere jo, ikke også? Ja, lidt senere skal der også ud og køre cykel. Hvordan kører han? Ja, nu er det ved at være lukket op til Jonas. Han får at hente ham. Så bakkerne, de kostede ikke så meget for Jens. Hvad er hastigheden nu? De kører pænt stærkt, hva'? 40 km i timen. Der er virkelig åbent forløb nu. Vi har det åbent nu. Ja, nu er alle de store favoritter, dem med de gode ben, der sidder, hvor de skal. Jonas, han har ikke slået den gode mand endnu. Hvad? Hvad siger du? Jonas, han har ikke slået den gode mand endnu. Nej. Hvordan gør han? Jamen, det er spørgsmålet. Der er mange stærke, der er de... Altså, det er nok favoritfælde, der er sammen her til sidst. Der er Henrik, og der er Jens. Øj, for søren, nu skal vi lige ind her. Nu skal vi ikke lave noget farlige scener. Så kan du komme til at blive tørsvede, mand. Ja, det er det. Vi skal ikke til at have flere... Og Vagn, han ligger i fronten og fører foran Jonas. Det bliver nok det afgørende moment i løbet her, der kommer her med bakken. Og det tror jeg lige, vi skal have med på optagelsen. Så kan man altid klippe og redigere i det. Er det her cykelløbet? Der er ikke ja, det er cykelløbet, det her. Jeg tror, det er spændende nu. Og de er trætte. Er cyklet? Ja, cyklet. Ja, det er hårdt, det der. De cykler alt, hvad de kan. Derfor er det cyklet. Nu går stærkt. Og hvor vinder de henne? Jamen, deroppe. Det skal jeg nok vise dig. Det ved vi ikke. Det vil vise sig. Det er nogle stærke fyr, dem der. Ja, måske vinder de. Måske er det Jens, der vinder i den gule trøje. Eller Henrik eller Vagn. Så nu slapper de lige af. Det er Jonas. Han vinder. Det ved vi ikke. Det er ham, der skal svinde. Fordi det er ham, du kender. Ja, jeg kender alle sammen. Ja, du kender alle sammen. Ja. Så. Jeg kan også alle sammen. Før har de været hjemme med os. Før har de før været hjemme med os. Hvad? Ja, nogen af dem har. Hold op. Det var noget af boink. Hvem er det? Det ved jeg ikke. Det var nok cykel. Mhm. Var det rigtig god til cykelløbet?
bobbevin. Jeg skal lige have dem her med. Det er Jonas, der ligger først, og han, hvad får han i sekunder? Det er der er afgørende. Og man får de 5 sekunder, han mangler. Go, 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 go! Det var vist lige på næppe. Nej. Jeg skal nok hjælpe dig. Det er 4. De kender godt rækkefølgen selv. Ja, det du filmer det også nu. Ja, nemlig ja. Men det var Jonas først, og så Jens. I dag, det går når vi kommer hen til en bane, så drikker vi og spiser. Kommer Frank i den sidste spurt her, efter sekunderne. Kan vi lige nå at snakke lidt med Jonas her? Han har måske snuppet de 5 sekunder, han skulle bruge. Men mere bliver det heller ikke til. Nej, jeg tror ikke. Ja. Hvordan gik det derude? Var de hårde ved dig? Nej, stille og roligt. Nej, stille og roligt. Fem sejr, Jonas. Ja, tak. Kan vi lige have det sidste ind her? Vi har lige et stykke mere, der kommer ind her. Det må være Claus, ikke? Det er på den første der. Hvad nummer det var? Det er Jonas der. Ja. Woo! Er der kamp om sekunderne? Hvad siger førertrøjen her? Tror du, han beholder den, eller? Nej. Fik han de 5 sekunder, han? Jeg fik de 5. Det gjorde han. Det var helt efter planen. Hvad er planen så? Planen den er spiller over. Kvader ham ud i skoven så, eller hvad? Eller det siger vi ikke nu, jo. Jeg rydder ham ud i skoven. Ja, det tror jeg ikke. Men det var planlagt. Det var alt. Hvad siger vi, Claus? Gik det, som det skulle i år, eller? Ja, det gik. Majestæt i starten. Ja, det gjorde det, ja. Vi havde på stykker, der faldt fra helt i starten. Hvordan kan det forklares? Jamen, Hans Jørgen punkterer. Han punkterede? Og så... Okay. Så ved jeg ikke, hvad der skete med Mark. Nej. Men Mark og Bjarne, de er bare... Ja, Mark har jeg slet ikke set, tror jeg. Nej, det. Ja. Og Bjarne, han havde lidt med knæ, sagde han. Ja, han er pyller. Og han er pyller. Hvad så? Han er taget hjem, Bjarne. Er han det? Ja. Skal der bare så udgå, dog? Hvem er udgået? Bjarne. Han er pyller. Har du styr på dem, eller? Ja. Hvad? Bagmå! Jeg skal lige kigge her bagefter. Jamen Hans Jørgen, hvor Søren har... Ham her, synes jeg ikke, jeg har set det ud. Ja.